ACTA er næsten død. Den liberale gruppe i EU-parlamentet har udtalt, at de vil stemme imod ACTA. Det betyder, ifølge Jens Rohde fra den liberale gruppe, at der nu er flertal mod ACTA, og den vil blive nedstemt. EU-parlamentet er dog en usikker størrelse, så intet er gjort før afstemningen har fundet sted. Og meget kan ske på kort tid. Som vi allerede har set. Hvis ACTA dør til juni, vil det være en kæmpe sejr for alle ACTA-modstandere. Og den brede folkelige protest har uden tvivl haft afgørende betydning for, at ACTA nu ser ud til at falde. Men selvom ACTA dør i denne omgang, er det vigtigt, at vi ikke hviler på laurbærrene. Efter SOPA og PIPA blev lagt på hylden i USA, har vi set flere nye og endnu værre tiltag, som truer internetfriheden, senest den såkaldte SOPA. På samme måde vil der helt sikkert komme nye forsøg på at gennemføre skadelige love på internationalt eller europæisk plan, som også vil ramme Danmark. Fortalerne for en stærk ophavsret og modstanderne af det frie internet har stor magt, og vil fortsat kunne bruge piratkopieringens skræmmende spøgelse til at få gennemført nye love og regler, som ikke vil afhjælpe noget problem, men til gengæld vil betyde nye angreb på internettet og dets brugere. Jens Rohde siger på vegne af den liberale gruppe, at de ønsker en genforhandling af aftalen. Det kan altså betyde, at ACTA snart kommer igen i muteret form. Derfor fortsætter vi kampen. Vi vil fortsat stå sammen mod ACTA og alle dens efterfølgere. Og vi vil fortsat kæmpe for et frit og åbent internet. Vi opfordrer alle til at dukke op til 1. maj-demonstration, som arrangeres af Prosa. Her vil Henrik Schulu blandt andet holde en tale ved Prosas telt i Fælledparken, og derefter kan vi sammen finde ud af, hvordan vi skal fortsætte herfra. S T O P A C T A .nu